Velkommen til videoen. Mit navn er Christian. I denne video skal vi snakke om en måde at budgettere på, nemlig den regel, der hedder 50-30-20-reglen. Denne regel kan være med til at hjælpe dig, sådan så du ved, hvad du skal gøre med de penge, du får udbetalt efter skat. Sådan så du ikke kommer i en eller anden kritisk situation, hvor du lige pludselig skal skylde en masse penge væk, eller du har for få penge til at skulle betale dine regninger. Så er den regel simpelthen, man kan følge på at hjælpe en i ens hverdag. Reglen er en, der er blevet gjort populær her for et par år siden, af en amerikansk senator ved navn Elizabeth Warren. Hun skrev om den i en af hendes nyere bøger, hvor hun beskriver den her 50-30-20-regel, og hvordan den kan hjælpe rigtig mange familier, specielt i de lavindkomstgrupperne og i mellemindkomstgrupperne. Det er også en, der kan hjælpe dem, der er i de høje indkomstgrupper, alt efter hvordan de har fordelt deres penge, og hvor mange penge de bruger på f.eks. husleje og bil osv. Så se den her video, så vil jeg forklare dig, hvordan 50-30-20-reglen fungerer helt præcis, og hvordan den kan være med til at hjælpe dig i dit økonomiske liv. 50-30-20-reglen er delt op i tre felter. 50-30-20 giver næsten sig selv. De 50% det står for nødvendige udgifter. De 30% står for diverse fornøjelser, ting man kunne tænke sig. Og de 20% de står for betaling af gæld, for investering og for opsparing. Ved at følge den regel, så kan den være med til at hjælpe en, hvordan man skal budgettere. Det er en, hvor du har meget få punkter. Og ved at kigge på den her regel og se, ligger mine udgifter inden for de her forskellige procentsatser, jamen så er jeg egentlig meget godt kørende. Og jeg er klar til eventuelt fremtidige ting, der kunne ske, som gør, at min økonomi kan måske komme lidt ud af ubalance. Men hvis man følger denne her meget simple formel, jamen så skulle man være nogenlunde stabilt sikret, uanset hvad der sker, om man så måtte for eksempel miste sit arbejde. Så lad os kigge på de tre forskellige punkter, du skal fordele dine penge i. Den første, det er nødvendige udgifter, og det er den, der afgør 50% af denne her formel. Og ved nødvendige udgifter, så menes der sådan noget som husleje, forsikringer, det er vand og varme, det er dagligvarer, det kan også være bilen, men det kommer an på, om det er en meget nødvendig udgift. For eksempel, hvis du bor ude på landet, arbejder i en by langt væk, der er ikke noget offentlig transport, jamen, og du måske også har børn oven i købet, jamen, så er en bil en nødvendig udgift, og derfor vil den komme ind under den her kategori, der hedder nødvendige udgifter, under de 50%. Den kan også komme under det næste punkt, men det vil jeg komme ind på, når vi skal snakke om det. Når vi så ser på de her nødvendige udgifter, jamen så skal man så kigge på, jamen hvis jeg for eksempel får 20.000 udbetalt om måneden, jamen bruger jeg så kun 10.000 kroner eller kun 10.000 kroner på udgifter inden for det her felt. Så hvis du ser, okay, jeg har 20.000 udbetalt, jeg kan bruge 10.000 på det her. Hvad er min husleje på? Hvad er mine forsikringer? Hvor meget løber det så op så i den gennemsnitlige månedlige pris, og hvis den ligger under de 10.000, jamen så er du meget godt kørende. Hvis den ligger over de 10.000, jamen så er det der, hvor man skal begynde at kigge på, okay, er der nogle steder, hvor jeg kan skære ind, sådan så jeg kommer under den her 50% grænse. Det kunne fx være at flytte i noget billigere, flytte til en anden by, hvor det er billigere at bo. Er der nogle forsikringer, kan man gøre dem billigere, måske kontakte et andet forsikringsselskab og høre, om de har nogle bedre tilbud. Dagligvarer. Hvordan er ens madindkøb? Er det virkelig nødvendigt med den her bøf om fredagen? Fordi det er det nemlig ikke, fordi så hører det faktisk ikke ind under den nødvendige udgift. Fordi nødvendige udgifter, det er ting, der er absolut nødvendige. Altså det vil sige mad for at overleve. Det er ikke mad for at have det sjovt eller mad for at prøve noget nyt. Det er mad for at overleve. Så hvis du bruger over de 50% af din udbetaling på den her post, der hedder nødvendige udgifter, jamen, så bliver du nødt til at kigge på, jamen, kan jeg skære ned nogle steder? Og hvad er mit behov for mad egentlig? Har jeg behov for de her dyre varer, som jeg måske har købt førhen, eller kan jeg godt skære ned, købe noget billigere, sådan så mit budget kommer ned under 50%. Så skal vi kigge på den næste kategori, det er den, der hedder behov. Det er den, der dækker 30% af de penge, du har til rådighed efter skat hver måned. Og i den her kategori, der kommer alle de ting, du har lyst til, men som du ikke nødvendigvis har behov for. Og det kan fx være restaurantbesøg, cafébesøg, det kan være en tur i Tivoli, det kan være en tur i biografen. Det er også her altså noget, som elektronik kommer ind under. Det er fitnessabonnementer, det er tv-pakker, det er Netflix. Alle de her ting, der ikke er nødvendige for at overleve og for at kunne have et almindeligt raskt liv. Det er så også her, at bilen den kan komme ind og være aktuel. Den kan falde ned i den her kategori, hvis det er en udgift for dig, som ikke er en nødvendig udgift. For eksempel, hvis dit arbejde er 10 minutter væk fra din bogpæl, jamen kan du så ikke tage cyklen i stedet for? Det er sådan en ting, man skal gøre sig overveje at finde ud af, jamen er den her bil, er det virkelig en nødvendig ting for mig, eller er det bare en luksusting, fordi jeg synes, det er rart at køre en bil? Det er jo selvfølgelig nødvendigt, hvis man er en stor familie, man har børn, der skal hentes og bringes. Der kan være nogle situationer, hvor en bil faktisk er en nødvendighed.
i den verden, vi lever i dag. Men der kan også være mange der kan også være mange punkter, hvor en bil rent faktisk ikke er nødvendigt. Der er rigtig mange unge, som når de har fået kørekort, tænker, hov, jeg skal ud og have en bil, det er rigtig fedt. Jeg var selv en af dem, jeg var ude og købte en bil, da, efter jeg havde fået et kørekort som 18-årig. Havde jeg behov for den bil? Nej, det havde jeg ikke. Jeg gik i skole 10 minutter væk fra, hvor jeg boede. Men jeg synes, det var fedt at have en bil, og man var 18 år, så hvad gjorde man? Man købte en bil. Men var den nødvendig? Nej, den var den ikke. Men dermed ikke sagt, du kan jo selvfølgelig godt have en bil, du kan godt vælge at have en bil, også selvom det ikke er en nødvendighed, så skal den bare ned i den her kategori under de 30%, og sørge for, at det, den udgift, du har på bilen, inklusive alle de andre ting, man har lyst til, som ikke er nødvendige, at de ikke overstiger 30% af det, du får udbetalt efter skat. Så er der den sidste kategori, det er den, der hedder opsparing, og det er den, der er på 20%. I den her kategori, der hører alle de penge med, som du kan gemme, som du kan investere. Du kan lægge ind på en investeringskonto, som du kan bare bruge på en opsparingskonto. Men den allermest vigtige ting, du skal have her, det er din nødfond. En nødfond, det er en sum penge, du har gemt i tilfælde af, der sker en nødsituation, som at du mister dit job, eller der sker noget andet uforudset. Sådan, så du, hvis du lige pludselig står uden nogen indtægt, så kan du faktisk fortsætte din livsstil i x antal måneder, alt efter hvordan du har valgt at budgetere din nødfond. Den mest generelle holdning er, at du skal have en nødfond, der kan dække din livsstil i 3 måneder. Jeg vil dog anbefale, at du har en, der dækker en op til 6 måneder. Og det vil så sige, at i den her nødfond, jamen, der skal du så have de penge, du har behov for, for at kunne leve det liv, du ønsker, eller det liv, du normalt lever i det antal måneder, man har valgt. Har du nu valgt de her 6 måneder, som jeg vil anbefale, jamen, så vil det sige, at hvis du nu hver måned bruger 10.000 kroner på husleje, på mad og alle dine udgifter, jamen så skal du så have 60.000 kroner i den her nedfond, sådan, så hvis der er noget, der sker, jamen så har du 6 måneder at løbe på, før du så har behov for at skaffe en ny form for indtægtskilde. Så det er den vigtigste ting, du har her i den her 20% kategori, det er din nedfond. Når du så har styr på den, og du har lagt penge til side for det, så er det så, at du kan begynde at bruge penge på sådan noget som opsparing, eller på investering, eller på betaling af gæld. Og hvad er det så for en gæld, du skal betale af på her? Jamen den gæld, du kan have på bilen, det kan være på forbrugslån, alle mulige ting. Alle de her lån, du har, som du måske gerne vil have betalt ud hurtigere. For det er nemlig sådan, at lån, de kan også godt ligge i den nødvendige kategori. Et billån og et huslån, der vil en stor del af det, af udgiften hertil, det vil ligge op i den nødvendige kategori. Men hvornår er det så, at et lån, hvordan ved man så, om et lån, det hører til i den nødvendige kategori, eller om det hører til i opsparings 20% kategorien? Jamen det er alt efter, om de penge, du bruger, er med til at sørge for, at gælden ikke bliver større. Og så er det kun dertil. Så det vil sige, hvis du har et billån på 5 år, og det betaler du af, som du hele tiden har gjort, og så efter 5 år, jamen, så vil din bil være udbetalt, og din gæld den bliver mindre og mindre sådan stille og roligt hver måned, jamen, så vil den høre til op i den nødvendige kategori. Men hvis du lige pludselig tænker, jeg kunne godt tænke mig at betale det her billån af lidt hurtigere på 4 år, jamen, så skal du så hive de ekstra penge ud fra, fra opsparingskategorien, altså de 20%. Fordi det er ikke en nødvendighed, og du opbygger ikke mere gæld ved ikke at gøre det. Så du kan sige, du kan sagtens stadig fortsætte det 5 års billån, du har op i din nødvendige kategori, uden at du kommer til at skylde mere. Så hvis du gerne vil eksempel nedbringe dit lån hurtigere, du vil gerne af med et lån, for eksempel at udbetale det helt, jamen så skal du tage de penge ned fra opsparingsfonden og ikke fra den nødvendige fond. Og den sidste ting, vi skal snakke om, jamen det er jo så de penge, du har til overs. Efter du har haft nødfond, efter du måske har valgt at betale noget gæld af, jamen skal du selvfølgelig sørge for at investere de penge, eller i hvert fald som minimum opspare dem. Jeg vil altid anbefale, at du investerer, hvis du har mulighed for dem. Det overordnede aktiemarked har de sidste 90 år leveret ca. 8% afkast gennemsnitligt hvert år. Så det vil sige, hvis du bare lægger dine penge væk på en almindelig opsparing, så er det ekstra penge, du vil gå glip af i forhold til, hvis du investerer dem. Det er jo så vigtigt at sige i forhold til investering. De penge, du investerer, det er jo altid nogen, man i gåseøjne ikke har brug for. Fordi hvis du nu investerer dem, og så dagen efter, så er der et markedscrash, jamen så bliver dine penge lige pludselig en tredjedel værd. Jamen, så er det ikke smart, hvis det er penge, du lige pludselig skulle have brugt på en ferie, eller hvad ved jeg, der er noget, der vil komme senere hen. Så hvis du vælger at investere, jamen, så skal du selvfølgelig sørge for at investere penge, du ikke har behov for her og nu. Og du skal altid sørge for at investere langsigtet, det vil sige minimum 5 år, gerne 10 år plus. Fordi kommer der et markedsfald, så er der tid nok til, at værdien af dine investeringer, jamen, de når at stige igen, og stige endnu mere, end de var til at starte med, så længe du bare tænker langsigtet. Hvad for nogle investeringer du skal gøre, hvad du skal investere i, det er noget, jeg vil komme ind på i en senere video.
Jeg skal nok sørge for at linke den her i beskrivelsen af denne video, når jeg får lavet den. Og ellers så har jeg ikke mere at sige. Jeg håber, I nød den her video. Det var min første, jeg havde på den her kanal. Jeg vil prøve at komme med nogle mange flere investeringsvideoer. Noget med personlig økonomi. Jeg vil også komme ind på noget med noget pension. Hvad for nogle ting, du skal investere i. Alle mulige ting omkring det her. Og kunne du lide den her video, så giv dig meget gerne et like og abonner på den. Så kommer der mange flere videoer i fremtiden, der hjælper dig med din personlige økonomi og hjælper dig med, hvordan du skal investere. Til vi ses igen, kan I have det godt. Hej.